i det, der er sket i dag, vil jeg sige, for min egen vej kan jeg sige, at jeg synes, det var flot, at vi var så mange, og vi har været over 200 vogne fremmødt her til den her, ja, demonstration, det ved jeg ikke, om man skal kalde det, men sympativisning over for Johnny Henriksens familie. Og det er jo dybt tragisk, at han blev slået ihjel for hvad et beløb på 1000 kroner. Så, fordi det er nok det omkring, hvad han har haft af kontanter, ikke? Så det er dybt tragisk. Vi kan forhåbentlig gå hen og blive sidestillet med buschauffører, som igen er sidestillet med embedsmænd i funktion. Så et overfald på en taxichauffør er ikke overfald på en tilfældig mand på gaden, at det skal straffes over.